Her står en bil, som jeg har glædet mig utrolig meget til at præsentere. Det er det vores nye Toyota Aygo Cross, som er afløseren for vores tidligere Aygo. Aygoen er nok en af de mest kendte biler i bybilledet, og nu er der altså kommet en ny variant. Vores Aygo Cross, den er både større, længere, højere og bredere. Det vil sige, at man får altså en noget bedre komfort i bilen. Noget af det, der er værd at fremhæve ved den variant, jeg har stående her, det er jo blandt andet, at LED-lys, det er egentlig standard på alle vores varianter. Vi har fået vores Toyota Safety Sense, vores automatiske nødbremsesystem, vognbaneassistent, adaptiv fartpilot, som er standard i alle modellerne. Så man går altså ikke på kompromis på sikkerheden, selvom det er en af de lidt mindre biler. Hvis vi kigger på den her, så er det en model, som er frisk i bybilledet. Man har altså et bitone, det vil sige en rød farve underdel, og så med sort tag og store 18 tommer alufælge på varianten her. Lad os prøve at hoppe et smut ind i bilen. Fælles for alle vores Aygo Cross varianter, det er den høje indstigning, og det er noget, vi ved, at rigtig mange de er begyndt at gå op i. Så den er dejlig nem at stige både ind og ud af. Så man sidder altså dejligt højt. Varianten her har automatgear. Den kan både fås med automatgear og som manuel gear. Og ellers har man en dejlig stort rat med masser af funktioner. Adaptiv fartpilot, vognbaneassistent, mulighed for at skrue op og ned for lyden, altså styre multimedieenheden. Varianten her har en stor 9-tommer skærm med navigation, trådløs Apple CarPlay og Android Auto. Og ellers så har vi noget bagkamera, klimaanlæg og sædevarme. Altså man har alt det udstyr, man skal bruge i sådan en Aygo Cross. Som sagt, så har bilen bagkamera som standard, og nu vil jeg lige prøve at vise jer, hvor nemt det egentlig er at bakke med bilen her. Dejlig stor skærm, rigtig klar, så man rigtig kan se, hvor man kører hen. Det gør det utrolig nemt at køre med inde i byen, og jamen, hvor man ellers har brug for at komme ind på de lidt smallere steder. Varianten her, den har både parkeringssensor og både foran og bagved, så det gør det jo bare endnu mere nemt at køre med. Vores Aygo Cross, den står klar ude i alle vores fire bilhus, så den er klar til at komme ud og køre, både med automatgear og manuel gear. Hvis I er interesseret i at vide mere om bilen, så sidder vi klar ude i husene og på telefon og ikke mindst online. Så skriv endelig til os, hvis I har nogle spørgsmål til vores fantastiske bybil.